sammen, og velkommen til den her video. I dag så spiller vi Mad Paintball. Et spil, som jeg måske synes er lidt sjovt, men andre synes det er ret køligt. Der er faktisk ikke så mange, der spiller det. Der overrasker mig virkelig meget. Kun 2 inde på den her server, så jeg tænker lige at gå ind på den anden server. Oh my god, der er ingen, der spiller det. 5-6 personer. Hvad mener du? Det er sjovt. Det er sjovt. Det er sjovt. Hvad mener du? Okay. Jeg synes det er sjovt at snipe, men jeg synes også det er sjovt. Jeg er ret god sniper. Nej, jeg var så tæt på for ham. Jeg tager lige en. Skal lige have en anden raffel. Lad os kalde det for en raffel. Godt navn. Raffel. Så. Han fortjener at dø. Ja, nå. Ej, de er røde. Okay, jeg kan komme. Oh my god. De fører. De skal bare have 10 sekunder mere. Oh my god. Jeg skal ned. Hvad mener du? Nej. Ja, vi taber. Oh my god. Okay, jeg kommer også ind i et game, hvor vi har ingen chance for at vinde næsten i starten. De vandt. Blue one. Ja. Øv. Ja, det er fint. Nu kommer egentlig sammen. Nej, 2 mod 3. 2 mod 3. Hvad mener du? Vi har det gode sniper. Nej, jeg vil gerne tage rifle. Kom an på. Hvilken map er det egentlig? Og det kan man ikke se. Haha, boah. Hehe, boah. Der er nogen. Jeg har godt fundet den. My friend. Good, my friend. He's hit. Oh my god. Jeg skal tage den anden frem. Den er jeg med om. Jeg er bedre med riflen. Og forresten, jeg tænker, jeg skal gå live eller også en video med nogle af jer, som jeg spiller med, så eller det skal jeg først og fremmest måske. Nej, det er lige meget. Oh my god. Ej! Øv. Kom nu, vi skal klare det. Ja,
Godt. Yes, godt klaret. Simirtag, tror jeg han hedder. Nej, Jamsi. Han havde intet hobby. Jeg skulle bare ramme ham en til gang, så var han fuld død. Den er heldigvis under kontrol. Jeg tænker, jeg skal gå op og lige få ham. Han var virkelig til ham. Ja, han er ikke død endnu. Bumlo. Han står sikkert her. Ingen dræbte. Hey boy. How did you do that? How did you do that? How did you do that? How did I do that? How did I do that? There the boy. Let's go. Okay, there's one. Oh, der mange. I got him. Let's go, I got him. Den der gun han har, jeg synes, du får den i en crate, der koster 70 diamanter. Men den er ikke bedre end den her, som jeg fik i en dårligere crate. Det er jo næsten alt for mærkeligt. Eller det er også faktisk. Det er ikke engang næsten, det er alt for mærkeligt. Yes, vi fører, og vi vinder måske ret. Der er stor chance for, at vi vinder sådan noget. Siger mit hack. Håber i hvert fald ikke, der kommer en hacker ind. Fordi altså, det er jo virkelig sådan. Hvis jeg kan en anden server, hvis han er så irriterende, jeg bliver nødt til at leve. Så bliver jeg nok bare nødt til at leve med det. Jeg håber, at der kommer flere, der spiller det, så der kommer en server, der, hvor der er nok på til at spille. Yes, vi vandt! Det er godt. Bye, have a great time. Sådan der. Det er det samme igen. Jeg skal ned. Der er mange. Så håber jeg ikke, der kommer en hacker. Rip. Vi fører alligevel ret meget over dem. Jeg skal give mig dit. Hvorfor er der næsten kun snipers på mit hold? Nej.
og så går jeg ind på deres team. Og det er så sjovt, hvis jeg gør det. Ej, så må jeg komme ned ind på den lille server. Det må jeg i hvert fald. Nej, det gør jeg heller. Yes, det gør jeg ikke. Hehe, bror. Hvor er det sjovt det? Nej, hvor er det dumt. Legendary Gaming. Jeg tænker dem bare. Det var det vigtige. Ramte mig. Ham med hende. Jeg ved ikke. Ej, jeg var blevet på 6 på en gang. Jeg var måske helt stille og bare, jeg skal få dem. Og så vi har stadigvæk, okay, 84, 25. Det er virkelig. Oh my god. Ej, ved du hvad, jeg tager sniper, og jeg lader mig lige ud. Nej, det skal jeg ikke. Det var ikke. Nej, okay, nu tager jeg sniperen. De står sådan virkelig det samme sted. Yeah, boy. How diggity do that? We win. We win. We win. Dan. How diggity do that? Men jeg skal lige se noget først. Enter. Nej, hvordan? Credits. Nej. Jeg skal bare se, om man overhovedet kan opgradere sine guns. Det tror jeg ikke, man kan. Nej, det kan man ikke. Nej! Så var det den map, jeg skulle have taget den anden gun på lige med. Der er ingen inde hos os. Lige nu er der kun 4 på vores team. Oh my god! Okay, der er en der rusher. Jeg skal nok også spille noget Arsenal, så der kommer 4. Nej, det skal jeg ikke sige. Der kommer ikke 4 videoer. Måske.
Let's go. Let's go. Oh my god. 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 Nej! Nej, det mener du ikke. Det mener du ikke. Det mener du ikke. Hun skal dø. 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 Hun skal actually. Hun skal dø. Hun må ikke tage det tilbage. Lad være. Nu kommer jeg og dræber dig. Jeg har en god riffel. En raffel. God raffel. Okay, vi er kun 2 på vores hold. 3. Oh my god, begge sider. Oh my god. Okay, 3 mod... Nej, 4 mod 4. Alligevel. Så jeg tager om den her. 2 mod 4. Hvad mener du? Seriøst. Oh my god, 30 boy. Hehe, boy. Hehe, boy. Ja, jeg gør det også. Ja, vi er nødt til. Hvad mener du? Hallo? Hvor er det irriterende, det der. Uanset hvad, så taber vi nu. Hvordan har hun det? Hun har det bedste aim, hvad hedder hun? Nice. Oh my god. Jeg skal spille på denne hold. Jeg spiller på denne hold. Jeg skal skynde mig. Og så join. Very missed. Nej. Ja. Vi tabte. Det var rigtigt. Siger Miel, hey. Yes! Livet, hvad mener du? Hey, bror.
Hit mig flint. Det er mere det her. Hvis han døde der. Oh my god. Og det jeg hader ved det her spil. Du går alt for langsomt, og du kan ikke crouch. Eller hoppe. Hvad er det for et spil, man ikke kan det? Ja, men det er med paintball. Ja, et godt spil. Som kunne være bedre, hvis man kunne. Der er kun 2 på den, så jeg kan nemt gøre det. Så når jeg bare kommer tilbage, så skal jeg lige passe lidt på. Og så skal jeg blive derhenne, når den på de andre, den måske også kan. Altså, der er næsten, der er sådan 0,1% for jeg dør lige nu, eller noget. I'm so good. Take him. Det kommer og hjælper dig. Jeg tror ikke, han klarer. Hey boy. Hey boy. I have the flag. I have the flag. I'm coming home and place it. Oh no. Okay, ja. Okay, hun har været der. Jeg får ikke til på vores tid. Det er rigtigt. Det er 3, og vi er 4. Yes. Så nu. Du tager den vej, og så nu. God, how can I take it? Klare det! Så alt for den her video. Håber I nu. Kan I se i den anden video. Hej hej.